Nej! Jep, så er den på igen, kongekronen. Men der er faktisk en mening med galskaben. Fordi i dag, der skal jeg anmelde Puma King. Men ikke ham her, klassikeren Top DI. Nej, for Puma, de har nemlig givet deres King en moderne makeover. Og samtidig sendt dem på en seriøs slankekur. Og der er der kommet ham her ud af. Nemlig den seneste generation af Pumas klassikerstøvle. Og den hedder ganske enkelt Puma King. Punktum. Men den her nye Puma King, den er en del af Pumas touchshell, som har fokus på kontrol og en rigtig lækker boldføling. Og samtidig så lover Puma naturligvis også, at den her lækre komfort, som støvlen altid har været kendt for, den er bibeholdt i den her moderne udgave. Men oven i hatten, eller kronen om man vil, så har Puma også udviklet et helt nyt knopsystem, hvor der især er fokus på, at du skal have lettere ved at vinde på små områder. Samtidig med, at Puma også lige lover, at du får en rigtig god acceleration. Og det lyder jo unægteligt rigtig godt. Men spørgsmålet er så bare her, om tyske Puma de kan levere med deres nyeste generation af King. Eller om de bare skulle holde sig til den klassiske Top DI. Det finder vi ud af i dag, når jeg anmelder King i 2013-udgaven her. Så hvis du vil finde ud af, hvordan den performer på banen, eller bare griner mig med kongekronen på hovedet, så er det i dag, at du skal tage og smække fødderne op, spidse ører og tage og så med. Vi dykker ned i støvlen. Velkommen til. Som noget helt nyt, der er Puma King blevet lavet med en snude af kalveskin. Og så har den fået en midterfod og hæl af mikrofiber. Og med andre ord, så har den her støvle altså ikke set skyggen af hverken en kænguru eller kængurulæder. Og det gjorde også, at jeg faktisk var en lille smule skeptisk for, hvordan den her støvle egentlig ville sætte sig til foden, når det nu er kalveskin. Men heldigvis så viser det her kalveskin sig egentlig at levere ganske godt. For selvom det her kalveskin godt kan virke lidt tykt og stift i starten, så bliver det faktisk rigtig lækkert og smidigt, når man lige har spillet i støvlen en 3-4 gange. Og det sætter sig virkelig lækkert rundt om din fod og giver sådan et rigtig personligt fit, hvor der ligesom bliver taget højde for din fods form. Det er en rigtig, rigtig god ting for komforten. Som jeg også nævnte tidligere, så er støvlen udstyret med en meterfod mikrofiber, og så er der også den her Puma formstribe, som er lavet af syntet. Og udover at se smart og Puma-agtig ud, så tjener den her formstribe faktisk det formål, at den ligesom går ind og støtter og stabiliserer støvlen omkring din fod. Så den får sådan en rigtig stabil fornemmelse på foden. En anden ting, der fremmer den her stabilitet, det er hælkappen, der går ind og holder din fod sikkert på plads. Samtidig med, at den er foret med læder på indersiden, så når blodet lækker, og vigtigst af alt, ikke giver nogen vabler. Og som den faste ser ved, så er der noget, der altid er et stort plus i min bog. En sidste ting, der er rigtig godt for komforten, det er støvlens pløs, som på toppen er udstyret med sådan 2 puder af memory foam, som sådan ligesom går ind og tilpasser sig din fods form, når du strammer snørebåndene til. Og det vil altså sige, at du ligesom ikke mærker det her med, at de ligger og gnaver på din fod, hvilket er en rigtig, rigtig lækker ting. Og så har det også en effekt på, når du sparker. Det kommer ind på lidt senere. Alt i alt en rigtig stor fornøjelse komfortmæssigt i Puma King. Noget andet nyt ved Puma King, det er læsten. Den hedder Comfort Last, og den har fokus på, komfort. Men den er blevet lavet ret meget om, og Puma de har startet med at lave snuden mere rund og lavere. Og så samtidig lavet støvlen generelt mere bred, så den passer til så mange forskellige fodformer som overhovedet muligt. Og det gør også, at den her støvle, den er en rigtig stor fornøjelse at træde ned i. Og Comfort Last, det er en af de bedste ting siden skiveskåret brød. Det gør den nemlig, fordi at den her støvle den sidder rigtig tæt til foden, allerede fra første fløjt. Snuden den sidder tæt, som den skal, og ellers så er der sådan et rigtig godt bredt fit langs støvlen, så din fod virkelig kan få lov til at boldre sig. En lille ting jeg har, det er at hælen og den her åbning, du stikker foden ned i, den er forholdsvis bred og stor. Og det gør også, at du altså skal have strammet støvlen forholdsvis godt til, for at den sidder helt tæt til din fod. Men så er det jo godt, at man har de her memory foam puder, så snørmåndene de ligesom ikke går ind og generer foden. Det er smart tænkt af Puma. Det vil jeg gerne lige smide en finger
i hvert fald. Det er ikke helt dumt. Men der er også et men, og det er størrelserne på Puma King. Fordi den her Comfort Last, den er blevet lavet helt om, så den minder ikke om nogen andre Puma-støvler i størrelsen. Jeg er normalt en størrelse 40, og jeg må helt ned i en 39, før den passede mig. Og faktisk så kunne jeg godt være gået ned i en 38,5. En 38,5? Altså, udover at det her ikke er særlig godt for min maskulinitet, så er det også lidt svært at finde en rigtig størrelse, når der er så stor forskel. Så vær opmærksom på det, og mit råd er i hvert fald at gå en størrelse ned. Så går du ikke helt galt i byen. Udover det, så er fittet en fornøjelse og en rigtig god, smooth oplevelse for dine fødder. Værsgo! Der er ikke sparet på de nye opfindelser på Puma King. Og knopsystemet, det har også fået en overhaling. For her der er Puma gået væk fra udelukkende at køre med runde knopper. Og derimod erstattet mange af dem med diamantformede knopper, der ligesom skal gå ind og hjælpe dig, når du skal accelerere og lave de her cuts i banen med ydersiden af foden. Men den vigtigste nye opfindelse ved Puma Kings knopsystem, det er de her 3 runde knopper i det Puma kalder deres pivotzone, altså drejezonen. Den sidder lige under den forreste trædepude, og det er altså her, du virkelig lægger pres, når du skal vende. Og samtidig så er de her runde knopper lettere ved at dreje i jorden, end blades de har. Og selvom det måske ikke lige er som at dreje i blødt smør, så er det altså virkelig gnidningsfrit at dreje med den her pivotzone, når du skal ned og twiste, og man skal ikke bruge særlig mange kræfter. Det er en stor fornøjelse. Selve de her blades, de gør også arbejdet ganske godt. Der er ikke noget ubehageligt knoptryk, og de tager da også ganske udmærket fat, når du skal ud og accelerere. Men det er ikke her, Puma King har sin force. Det er altså ved de her små vendinger på de her meget små områder. Sådan her for eksempel. Kan man bruge den her til at do the twist. Som de gjorde i 60'erne. Er det sådan en 60'er støvle? Jeg ved det ikke. Sålen her på Puma King, den er lavet af Pebax, som er et let, stærkt og fleksibelt materiale. Og det gør også, at den følger din fods bevægelse rigtig godt, uden at du ligesom føler, at den går ind og begrænser din frihed. Samtidig så er der ikke helt det her spring snapback, som man ser på letvægtstøvler til når du skal accelerere. Så der er ikke den samme kraftreturnering, som du for eksempel vil finde i en Puma King SL. Men det er jo ligesom heller ikke støvlens præmis, og King forsøger ikke at lege letvægtstøvle. Til gengæld så er der, som jeg nævnte før, fokus på vendinger, og her er fleksibiliteten igen rigtig god. Alt i alt om knopsystemet, så må man sige, at det er ret moderne. Og med introduktionen af pivotzonen her, så har Puma virkelig ramt hovedet på sømmet, og der er en stor fornøjelse at vende og dreje i. Og giver dig forudsætningen for at lave de her meget skarpe vendinger og slå dine modstandere på de små områder. Den ved det af det hele, men Puma gør det rigtig fint. Når vi snakker boldføling, så kommer det her kalveskin ind i billedet igen. For igen må jeg sige, at min skepsis den dukkede op mod overfladen over, at der ikke var kænguruleder på overdelen af Puma King. Og jeg frygtede lidt sådan en klodset støvle med en tung boldføling. Men igen måtte jeg æde min skepsis i mig og blive rigtig overrasket, hvilket jo altid er positivt. Fordi selvom det her materiale godt kan virke en lille smule tykt, så er det også meget blødt, og det giver sådan en meget elegant, virkelig kattepoteagtig blød omgang med bolden. Selvfølgelig er den ikke lige så præcis som for eksempel en Puma King SL.
som den dribleglade spiller, der godt kan lide barfodsfornemmelsen, måske vil foretrække. Men det får sådan en lidt mere blød, pudeagtig omgang med bolden. Og det er jo også nogen, der rigtig godt kan lide. På indersiden af støvlen, der finder vi igen den her mikrofiber hæl og midtfod. Og det gør altså, at når du skal aflevere og tæmme bolden, så får du sådan en rigtig solid følelse. Og det giver sådan en udmærket vægtning. Men til gengæld, så mister man også en lille smule præcision, synes jeg. Og der kunne man godt have brugt noget læder. Kænguruleder måske. Men alt i alt, så må jeg sige, at det her er faktisk en ganske udmærket oplevelse omkring bolden. Og selvom det ikke er kænguruleder, så gør det rigtig, rigtig godt. Meget pudeagtig fornemmelse over den her boldføling. På grund af det her lidt halvtykke materiale på Puma King, så får du sådan et meget stødabsorberende træf på bolden. Og der er samtidig en rigtig god vægtning og pondus bag den her støvle, på trods af, at den kun vejer 237 gram. Det er i øvrigt en ret imponerende vægt for sådan en solid kontrol/komfortstøvle her. Ydermere så er snuden lav, så du ikke skal anstrenge dig alt for meget for at komme ned under bolden. Og snuden her, den er også relativt ren. Der er ikke nogen sparkeforbedrende egenskaber, så du ligesom får et meget rent træf på bolden. Og rammer du den forkert, så er det din egen skyld. Der er ikke noget til at hjælpe dig. Den her støvle, den giver dig rigtig solidt træf på bolden, og du mærker ligesom ikke det her slag, der kommer, når du sparker. Men samtidig går det også en lille smule ud over præcisionen. Og igen, hvis du er en spiller, der sætter pris på den her meget barfodsagtige fornemmelse, så er Puma King SL the way to go. Men det her, det er en fin fornøjelse at spare i, og Puma, de har ligesom valgt en side med blød, no-nonsense elegance. Og det er jo også et ganske fint. Puma King, slippers for my feet. Oh yeah! Slippers for my feet. Når vi nu skal svinge den dømmende hammer over Puma King, så må jeg sige, at Puma de har lavet et rigtig modetræk ved at modernisere støvlen så meget, som de har. De har lavet ny læst, og væk er kængurulæderet til fordel for kalveskin og mikrofiber. Men heldigvis for tyskerne, så er det her faktisk en rigtig lækker fodboldstøvle. Den er stabil, fittet er godt, hvis du får den rigtige størrelse, vel at mærke. Knopsystemet fungerer, boldfølingen er lækker og blød, og så vigtigst af alt, så er komforten i den her støvle i spidsenklasse, og nærmest som en sudsko til din fod. Og skulle jeg ud og have sådan en smooth ride til mine fødder, så vil jeg nok kigge på Puma King som en af de første modeller på markedet. Med andre ord, en rigtig, rigtig god oplevelse. Hvis jeg nu lige skal drage en lille parallel til den lette lillebror, nemlig King SL, så har de her to støvler ikke særlig meget til fælles, andet end designet-ish, og så det, at de hedder King. King SL har nemlig fokus på lav vægt og det her meget skarpe touch på bolden, mens den almindelige King i den anden ende af skalaen har fokus på komfort og et meget blødt touch på bolden. Så hvis du er sådan en letvægts kind of guy og godt kan lide det her sokkeagtige fit, så er King SL nok lidt mere for dig. Så er der måske lidt for meget fodboldstøvle på alle måder i den nye King. Til gengæld, hvis du er ude efter komfort, så er det her et rigtig solidt valg. Og jeg må også sige, at selvom jeg på intet tidspunkt har danset på bordet over, hvor awesome den her støvle er, så har jeg samtidig ikke rigtig nogen områder, hvor jeg har noget negativt at sige om Puma King. Udover at størrelserne de er ret underlige, for nu at sige det på en pæn måde. Men det gør også, at jeg virkelig er tilfreds med King, og må sige, at den i den grad har fortjent sin kongekrone. Og så matcher vi ligesom støvlen og jeg. Anyway, så var det her min mening om den nyeste generation af Puma King. Men hvad sidder du derude og tænker om alle de ændringer, der er blevet lavet på støvlen? Er det godt? Og var det en støvle, du kunne finde på at smække poterne i? Det må du meget gerne skrive til mig i boksen lige hernede under billedet. Det her, det var alt, hvad jeg havde til dig for i dag. Men som altid, så ses vi meget snart i Unisport Wednesday nok en gang. Det var alt for mig. Jeg er ude. Cheerio.
Nej!